En glædelig grøn nyhed hos Rival, det tør jeg godt at sige. Maeda 285 Lithium, en af de nyeste tilføjelser i flåden. I kender den fra vores diesel, jeg der er vant til at bruge den, men nu er den her på ren el. I den nye udgave her, der har vi stadigvæk de afsmitningsfrie bælter. Det gør, at vi kan bruge maskinen inden og udendørs. Vi har stadigvæk samme løftekapacitet, 2,8 tons max, 500 kg i 8 meters højde. Vi har selvnivellerende støtteben, præcis som I også kender fra de øvrige maskiner. Og vi har en brugstid på 8 timer om dagen i kontinuerligt brug. Det dækker altså rigeligt en hel arbejdsdag. Genopladningstiden cirka 4 timer, så sæt den til opladning, når I er færdige med at bruge den, når arbejdsdagen er slut, så er den helt sikkert klar igen til næste morgen.